jeg ved godt, det er 100 år siden, jeg har postet, men i dag så gør det endelig, og mig og Caroline, vi har også, vi skal i hvert fald mødes i dag. Hun kommer nok sådan lige om lidt, og jeg har faktisk været rigtig sød imod hende. Jeg har simpelthen sat en skål af majs, eller som vi kalder dem, nuts, til hende, fordi hun elsker dem, sådan, så hun ikke kommer herhen, så hun ikke løber væk. Men jeg tror, jeg filmer igen, når Caroline, hun er her. Hello, okay. Caroline, hun er kommet nu, men hun er lige kørt op, eller gået op på rideskolen, fordi at hun skal op og hente Glenna. Så vi har aftalt med Caroline, at vi rider hjem til hende. Så vi kommer til at ride i byen. Kanada og Eli. Så nu sætter jeg lige blå mig op, og så filmer jeg, når jeg er oppe på rideskolen med Caroline og Glenna. Jeg er simpelthen kommet herop nu. Det er hende. Okay, vi er endelig kommet ud. Caroline is here. Og hest. Ja, det er fordi vi tænker på at ride hjem til hende. Det sagde jeg også lige her for så lidt tid siden. Men har altså heldigvis begyndt at pisse ned med regn. Så det er rigtig hyggeligt. Ja, vi finder lige ud af, hvad vi gør. Okay, jeg har selv glemt at filme lidt, men vi er kommet afsted nu. Vi er ude i byen. Og det er faktisk gået meget godt. Ja, der kommer lige nogen, så ja, men det er ellers gået så godt. Oh shit. Okay, let's do this. Okay, de er sådan lige lidt... Nej, sådan, der er så tæt på loftet. Det er sådan... Ja. Jeg rider bare efter dig. Hvor vi går. Okay, Caroline, hun bor virkelig tæt på nu, så du bor tæt på. Ja, så vi kommer hen til hende nu jo. Okay, vi er rigtig tæt på Carolines hus nu. Det er hendes indkørsel. Jeg ved ikke, ja. Her, så bor Caroline her. Jeg sørger lige for ikke at vise postkassenummeret. You know? Ja. Det vil være lidt... Jeg er rigtig glad. Nej. De kommer og besøger mig, jeg skal Ja. Alle fansene. Vi er hjemme med Caroline. Ja, vi hopper sgu lige her. Nej, ikke, i hvert fald ikke i byen. Jeg elsker det her. Not in the city. Okay, hvis det vi har den. Ja, jeg tager lige hesten her. Jeg holder hesten. Glimmer. Vi håber på, at hendes forældre lige kommer ud og siger hej. Ja, okay, godt. Der kommer de. Mission acquired. Vi fik en gulerod to go, den er lige i min lomme. Men ja. Okay, vi er så sådan cirka næsten allerede, eller vi er hjemme igen. Yay! Ja, så nu kan vi altså ride på normalt. Wow! Der var en farlig traktor. Anyways. Ja, jeg tror lige, jeg... Ej, ja. Ja, men pretty. Vi vender tilbage. Hvorfor ikke nogen, der hilser på mig? Ej, hvor er de onde imod os. Vi vender tilbage, når vi er home. Så. Go girl. Woo. Ja. Vi er rigtig single lige nu. Vi sidder bare og dingler på vores dyr. Nu er vi været derinde. Ja, jeg sagde, at vi skulle vende tilbage, men jeg vendte tilbage for tidligt. Ja. Nu vender vi tilbage, når vi er på rideskolen. Her er vi så kommet op på rideskolen, og Glenna, vi har sat hende i boks, så hun lige kan få lidt at skumle på. Men jeg er så kommet med ind i boksen, fordi det skulle jeg bare. Det kan jeg godt mærke, det skulle jeg bare. Det var meget hyggeligt at være i boksen sammen med Glenna. Det kan altså også noget. Ej, det er helt fint. Det er så hyggeligt her. Det er så hyggeligt. Det er så hyggeligt. Værsgo.
Må jeg have lov at komme ud? Ej, hvor fedt. Jeg kan åbne den. No, sorry. Hvordan er hun så kommet ind? Hvad? Hvordan er hun så kommet ind? Altså, man kan også åbne den nederste. Nå, jeg så du sagde, at man ikke kunne åbne den. Nu er Karoline altså blevet hentet, så det var altså alt for i dag. Det var sygt hyggeligt, altså sådan virkelig hyggeligt, synes jeg i hvert fald. Og jeg håber virkelig også, at Karoline gjorde det. Det er jeg meget sikker på, at hun gør, fordi det var så hyggeligt. Men Karoline, hun er lige taget hjem, og jeg bliver så nødt til at gå hjem, fordi jeg var så klog at ride herop. Min hest, den står herhjemme, og jeg har ikke nogen krosser med herop. Ups, men det var alt for i dag. Hej hej!